Det er Karsten. Jeg har ikke Jeg er Karsten. Karsten. Jeg har Jeg været har været til til lægen. lægen. Jeg skal Jeg skal tilbage tilbage til til fængslet. fængslet. Jeg har Jeg har været til været til lægen. lægen. Ikke lægen. Jeg har Jeg været har hos været hos lægen. lægen. Jeg skal Jeg skal tilbage tilbage til til fængslet. fængslet. Tilbage til fængslet. Ja. Ja. Jeg står Jeg i står i lobbyen lobbyen på PPD. Siger Dino. Jeg Jeg står står i i lobbyen. lobbyen. Op med hænderne, Dino. Ja, ja, jeg jeg har fejder. Jeg har jeg jo har lige anmeldt anmeldt mig mig for selv, selv, at jeg skal jeg skal tilbage tilbage til til fængslet. fængslet. Jeg har Jeg været har til været til lægen. lægen. Hvad var det, du stod med i dit bagagerum? Det var Det var min min telefon. telefon. Dino, du er eftersøgt, det ved du godt. Dino, du er eftersøgt. Jeg er ikke, jeg er jeg er ikke eftersøgt. Jeg har jeg været til lægen. lægen. Ja, du er eftersøgt, eftersøgt, Dino, og du er lige kommet op fra der. Du er lige kommet ned fra havnen af. Det passer, det passer ikke. Jo, jeg så dig selv køre derfra, Dino, på jeg den har vej. Ikke lavet noget. Dino, op med hænderne. Dino, du er hermed sigtet anholdt for at være efterlyst. Så frem, at du har lavet hærværk på politiets ejendom. Det har jeg og ikke. Muligvis besid og mulig besiddelse af... Jeg sidder jeg jo lige så i fængsel for helvede dig. Jeg har været til lægen, fordi jeg faldt og slog mig. Og Dino, du bliver også sigtet for at have maske på. Ja. For helvede dig. Dino, så frem, at jeg lige har set dig smide et eller andet i bagagerummet, så er det både dig og køkkenet. Ja, men så frem, at du er besiddelse af stikvåben, af hvad vi har hørt. Det har jeg så ikke. Ja, men det er også derfor, jeg siger, at jeg visiterer dig og dit køretøj. Du visiterer ikke mit køretøj. Så frem, at du lige har stået og puttet noget i dit køretøj, så er der lige stået i køretøj. Jeg er lige ringet og anmeldte mig. Nu stopper du. Men så har du vel heller ikke noget imod, at vi jo, tjekker. Jo, det har jeg. Der vil have en dommerklæring på, at du tager mine ting, ting i min motorcykel. Slut. Vi har jo bare, vi kigger jo bare så frem, at du lige har smidt noget der i, og vi det ved, at du har muligvis besiddelse af stikvåben. Det kræver en dommerkendelse, og det ved du godt. Der er tegn på, at der er besiddelse af stikvåben, og der er blevet brugt stikvåben. Der er ikke stikvåben. På hvad? Du kan trække den i retten efter det, men... Du må fortælle mig, hvad det er, du mener, jeg har gjort for stikvåben. Ja, Dino, du er blevet set kørt fra et gangsted, hvor der er en Jeppe, der lige er blevet klaret død, så fra en gangsted. Ja, men der er blevet fundet stikvåben, der er blevet fundet stiksår i ham, så fra at du lige kørte frem, så bliver du også sigtet for at muligvis have besiddelse af stikvåben. Og derfor vil vi gerne lige have lov til at visitere dig og dit køretøj, så frem du lige kan køretøj, visitere mig, men du får ikke lov til at udkendelse på min motorcykel. Du har også kørt med dit køretøj dernede fra. Jeg har ikke flygtet fra et gerningssted, jo, det kan jeg ikke. Dino, jeg så dit Dino, køretøj jeg tager dernede. Der er der tusindvis af dem her. Jeg så dit køretøj dernede. Men det kræver også en dommerkendelse. Nej. Jo. Hvad så du op? Sådan, Dino. Jeg har lige taget din nøg. Nej. Låser du op, Bjørn? Det kræver en dommerkendelse. Du vil køre efter bogen, så vil jeg også. Dino, jeg har lige taget dine nøgler. Nej. Jeg har taget dine nøgler, Dino. Det kan, det kan du ikke. Det er ulovligt. De ligger der. Det er ulovligt. Dino, der er ikke noget, der er lovligt. Vi gør det. Jeg skal have en dommerkendelse. Du ved det. Det står på første side i din håndbog. Dino, så frem, at du er blevet betinget for, at du har mistanke af stikvåben, og du har lige puttet noget i dit køretøj. Så har vi også mistanke om, at det har lagt det i dit køretøj.
Nej! Nej! Det er ulovligt, det du gør. Det er ulovligt, det I gør. Det er ulovligt, det I gør. Dino, hvis du bare kom på PD, da jeg sagde, du skulle. Jeg var på PD. Ikke da jeg sagde, du skulle. Nej, for jeg var lige på til lægen. Det var du så ikke. Det var jeg så. Nej. Kan vi spørge lægen, eller hvad? Det kan du roligt gøre. Godt så. Jeg kommer til PD. Men lige sæt dig lige gå lige over på bænken. Hvad nu? Hallo. Han har ingenting på sig. Gå lige over på bænken, Dino. Okay. Han har ingenting på sig. Dino. Så står bliver du stående med hænderne op i trommerne. Jeg kommer ind til dig nu. Du får en røvfuld. Jeg vil ikke have dig. Dino. Nej. Så går du væk fra de trammer. Nej. Dino, gå væk med trammerne. Jeg gider ikke til at proteser på dig. Hvorfor skal du ikke til med? Ja, fordi du skal med ind i et afhøringslokale. Så frem du lige flygter fra et gangsted. Så må du flytte dig. Dino, nej, fordi vi er ikke sikre på, hvad du kan finde på. Så frem du lige flygter fra et gangsted, at du muligvis har et mor på dig. Nå, jamen, så må du ikke. Det er fint. Sådan der. Jeg forlanger, men jeg er okay. Ja, så kom, Dino. Ja, der er ikke nogen, der vil... Det er det, ikke? Gider du godt pakke den der væk? Ej, det er for min egen sikkerheds skyld. Nåååh, jeg kan gøre sådan her. Jeg kan gøre sådan her, Dino. Dino, det er herind. Du bare stiller dig over bag en stol derovre, Dino. Under afhøring, så skal jeg have min håndjern af. Jeg kender min rettighed. Hvis du bare stiller dig deroppe af, så er det fint. Jeg skal have min håndjern af. Det står der i dansk retsplejelov. Ja, men så frem at du har været aggressiv over... Du eventuelt kan være aggressiv, så frem at du stadigvæk er... Jeg skal have min håndjern af. Det står der i dansk retsplejelov. Hvor står det henne? Det står. Hvilken paragraf? Det kan jeg ikke huske. Din. Det står. Fuldstændig under orden. Jeg skal have dem af. Hvor står det henne, Dino? Det må du selv finde ud af. Hvordan fanden kan der være panser ude og kæmpe dine drejerne? Ja, fordi nu har jeg jo læst det her, Dino. Der står altså ikke noget med, at du skal have håndjernen af. Jo. Nej, det gør der faktisk ikke. De skal ikke. Når du er herinde, der kan du faktisk godt blive sat på den stol der, og så er der jo den bøjle midt på her, Dino. Ja, men den er ikke lovlig. Det har vi normalt. Den er ikke lovlig. Hvorfor er den ikke det? Det er diktatur i Danmark. Vi har lov til at sikre os, at når vi afhører nogen, at de ikke... Jeg forlanger, min advokat er til stede, før du afhører mig. Du vil gerne have din advokat til stede. Hvem er din advokat? Så vil vi kontakte ham og få fat i ham hurtigst muligt. Jeg skal bare have en beskikker. Sådan er det. Ja, vi beskikker ikke en. Det er lige meget. Jeg skal bare beskikke en.
Du skal selv have en, og hvis du ikke har en, så beskikker vi ikke en. Jeg skal bare have en fucking advokat, og det er nu. Ellers så holder jeg med kæft. Så skal du selv have en. Ja, så er det bare jævlig. Så får du ikke noget ud af mig. Du klarer mig, hvad du lavede nede på havnen. Jeg har faktisk til fødselsdag. Og det var i år på en kran, af hvad jeg har forstået. Ja. Er det korrekt? Det er korrekt. Okay, Dino. Så er festen ved at slutte. Hvorfor ligger der et par stykker nede på gulvet så? Det ved jeg. Hvorfor ligger I så et par stykker nede på, på jorden og er ved at sådan halvdøde? De er snublede. I snublede, og det var der, det var dig, Jeppe og Mulle, eller hvad? Nej. Det var bare mig og skrigeskinke. Altså føs. Vi kravlede ned af kranen. Og jeg synes også, jeg så Mulle ligge der. Nej. Hun var bare der ikke. Det var mig og skrigeskinke og Jeppe. Og Jeppe, han sprang ud selv. Jeg vil gerne have en anden sæt. Du er dum. Fucking panser, mand. Så taler jeg af dem en gang, og så holde sig til de fucking regler. Fuck jer. Du er dum panser. Panser, du har lyst til at interessere dig i at være med til efterforskningen om Jeppes død. Jeg har et par efterforskninger i gang, så jeg ved ikke helt om, jeg skal lige spørge chefen om det. Ja, ellers så kan jeg også lige spørge med, hvis det er, fordi at, jeg har brug for en betjent til at hjælpe. Men lad os gøre det nu, når at vi lige har en gang for at snakke med Dino, hvis det er. Jeg er ikke om at snakke med Dino, men jeg vil gerne lige se, hvordan det er. Hvis kniven passer, så er Dino jo hovedmistænkt. Og plus han er fundet på samme gerningssted, så... Det er der jo mange, der var. Det var jo mange, der var. Ja. Der var også Camilla, og der var... Mulle var hun der ikke? Jo, Mulle var der vist også. Hvor har du fået at vide, at han er oppe af selv? Det har jeg fået... Eller han gled ned. Det fik jeg at vide af Tobi og Mulle. Tobi? Ham har jeg sgu ikke set på stedet. Det havde jeg heller ikke, men han er vel stået et eller andet sted. Og holdt øje med Mulle med... Og det Mulle? Ja, Mulle var der også. Det ja, eneste er bare... Så vil jeg kalde Mulle og Tyrkisk på stationen, så for at det her, det skal jeg forstå videre. Jamen, ja. Altså, jeg er tidlig efterforsker inden for politiet, så jeg har rigtig mange ressourcer til dig, hvis det er. Jamen, og jeg vil rigtig gerne hjælpe dig. Jeg efterforsker videre med Jeppes sag. Jeg kan lige ud og kigge. Så går du ind og gør det der sag videre, og så kan du altid lige give mig kald. Ja. Værsgo. Så ringer du bare til det der. Ja, tak for det. Super. Hey. Du får også lige mit hallo. Nå ja. Det går nu, Max. Det kan godt være, at du er dårlig til at høre et kopter, men fanden, det er ikke så nu. Thank you.
Ja, goddag. Jeg vil ud nu. Du skal... Du skal... Kan du stille om, baby? Nej. Dino? Hvad? Du... Kan du gå væk fra mig, Dino? Nej. Tak, Dino. Stiller dig om igen, Dino. Tak. Ja, du står nu pis. Men Dino, kan du forklare mig, hvad du lavede ude på, nede på havnen? Ja, jeg holdt det. Udover, du var til fødselsdag. Ja, udover, du var til fødselsdag. Så sad vi i ventet på, at Jeppes gave skulle komme. Og så var I op på en kran? Ja, det skulle være frækket. Men var I op? Hvorfor var I op på en kran? Fordi, hvem havde sagt, at han skulle komme min paper? Hvem var det, der havde bestemt, at I skulle op på en kran? Det var mig. Så det var dig? Det var mig. Der bad striberen om at komme derop. Altså, nu vil jeg gerne lige sige, Dino, at du er hovedmistænkt i mordet på Jeppe. Han sprang selv! Ja, men der er stiksår i ham. Derved har vi konkluderet, at det ikke er et mord. Det ikke er et selvmord, det er et... Et mor. Ja. Så får man, der ikke er forfindet nogen kniv eller andre skarpe genstand på ham eller over på kranen eller omkring gerningsstedet. Og så får man, at du er den eneste, vi har haft inden og snakket lige nu, så er det, at du er hovedmistænkt. Selvfølgelig er de andre, de er også mistænkte. Det vil sige, at du skal lige holde op, jeg er lige i gang med at forklare noget. Nej. Mulle og Tobias og Camilla, de er også mistænkte. Jeg kommer altså lige til at skulle afhøre nogle andre, så du ryger altså lige ind i cellerne igen. Vil du bare sidde og følge med mig, Dino? Nej. Jeg anmeldte mig selv, efter jeg har været til lægen. Og derfor skal jeg bare til hængsel. Men Dino... Du er set at køre fra et mistænkt mor. Ja, jeg var til fødselsdag, fordi... Ja, men han er fundet død. Han er blevet erklæret død af en læge, så frem han har stiksår, han er faldet fra en kran af. Ja. Så frem der er stiksår i ham, så er der muligt tænkt at på et mor. Der vil alle til fødselsdagen give blodmål. Hallo, kom så med mig. Nej.